og skincare. Jeg har lige lagt blush, cream blush, så nu skal jeg til puder. Ja. Og der bruger jeg den her pink puder for W7. Den har jeg altså købt normal, og den står helt vildt, det er derfor jeg lige gør sådan her. Der kommer næsten sådan en helt røgsky. Ja, der kommer sådan en røgsky. Meget forsigtigt. Så. Og der røg selvfølgelig noget ud, som der altid gør. Sådan. Og det bruger jeg egentlig bare en powderpuff til. Ja. Og så stikker jeg bare ned i puderen, og så, fordi jeg får rimelig meget på, så kører jeg den lige rundt i låget sådan her. Og ligger jeg bare under øjnene. Hold her. Yeah. Og så har jeg en fast puder, som er for et eller andet. Den hedder Stay Matte Powder. Ja. Yeah. Og den er meget gammel. Så. Der bruger jeg egentlig bare sådan en stor fluffy børste her. Og den kan jeg bare rundt. Og så kører den bare rundt i hele ansigtet. Sådan. Så skal vi til noget highlighter, og der bruger jeg den her. Og så bruger jeg den her børste. Og den her. Så jeg tager egentlig bare lige lidt her på børsten, og så kører jeg det bare rundt her. Og samme gør jeg egentlig bare med den anden børste. Sådan her kører jeg, og så sådan her. Så er jeg ned til puder, blush og puder bronzer. Til puder bronzer, der bruger jeg den her. Der tager jeg egentlig bare ned og beskytter rundt i låget. Og så lægger det på her på kinderne. Så skal jeg til puder blush. Og der bruger jeg den samme børste fra Cream Blush. Og den ligger også her på kinderne. Ses i part 4.